Yes, så er jeg på vej ud døren. Men lad os gøre det så. Så ned til Lidl og Netto, køb noget chips og lidt lækker til julen. Så jeg ligger og ser Die Hard film. Så er det jo gået galt med mit vægtøv. Så gider jeg slæbe cola og sådan noget, men jeg er tungt. Så du kan da ikke bare nå at købe to poser chips, det er altså ikke nok til hele julen, så spiser jeg nærmest i aften. Ja. Og når jeg så prøver at lede og kokke eller sådan. Lad os gøre det. Med briller. Så kan du sikkert spise lidt. Jeg har også købt sådan en rulle af kiks, 7 kroner. Jeg har også købt en sandstænger. Koster ikke så meget det. Lidl, der har chips, gode chips, 10 kroner, men det har Netto altså også. Netto har nogen, der er billigere. Nu har jeg smidt mod. Det er det, jeg tænker på. Køb 3 poser af dem her, det er 175 gram i. Det er ikke sikkert, at de har flere af dem, jo. Så vi har ikke købt andet, bare chips. Jeg gider ikke at købe dem der. Der er kun 100 gram i. Dem spiser man på 5 minutter der. Så om jeg lige lavede reklame, jeg kan ikke huske, hvad der er i. Så skal jeg ikke have noget rigtig, bare nogle chips. Det er de også der, men der er så kun 110 gram i. De har også nogle der til 9 kroner. Så nu lad os bare se købe noget. Det er ikke noget, bare købe 2 kroner for chips. Så start med at tage i Lidl. Altså Netto har også chips til 9,5 eller sådan noget. For 175 gram også. Så skal jeg lige det, men simpelthen smager bedre de der taffelchips for. De skal ikke være salte i det. Så jeg lige der købt 3 poser taffelchips, 30 kroner. Og så videre til Netto og købt 3 sødmælk, 3,5 stykker. Og sandstænger. Så vi se, hvad de har i Netto. Det kan være, de sælger julekager 5 kroner. Så køb en rulle af kiks. Ikke den her, men som en stor en. Det er min rygsæk. Jeg har min pung.